konkurrence. Nå, det var nok ham, der stod i bare mave tidligere i dag. Præcis. Ja. Silas. Så det er lidt et halvamputeret hold. Ved du hvad? Jeg tror på dem. Det gør jeg også. Ja. Det er nogle dramatiske historier, du kommer med. Ja. Magne. Nu tager vi udgangspunkt i de gode historier. Ja. Præcis. Og der er i hvert fald 8 spændstige drenge tilbage her. Det er der. Som vil gøre alt, hvad de kan for at give os en fantastisk oplevelse. Og hvor det har været Sofie, der har koreograferet de rytmiske serier til pigerne, så er det jo Birgitte, der laver serier til drengene på Vesterlund. Som også er din tidligere træner, ikke, Magne? Er du stadig? Nej, jeg har hende stadig. Nå, du har hende stadig. Ja, ja. Jeg har senior herne oppe i Aarhus. Ja. Ja. Jo, og da jeg var minudreng. Det er ikke det, det handler om nu. Nej. Nu er det Vesterlunds drenge. Fin håndstand, de skal glæde faktisk. Og de kom godt igennem den rytmiske sekvens. Ja. Stille. Den er lidt shaky, den der. Og jeg bemærker, at de faktisk løb med ryggen til hinanden. Altså, man kunne ikke lige se, hvor de andre var. Der skal man lige have tillid til, at du skal altså stå på måtte 4, og jeg står på måtte 3. Jeps. Så er det ærgerligt, hvis man tæller forkert. Ja, det var cool, det der. Små detaljer, der er virkelig er svære. De gør det godt, drengene her. Og flot lukket helhop. Og for lige at blive lidt ved de her 9. og 10. klasse, Vesterlund har både 9. og 10. Så her er der nogle drenge, der godt kan have haft 2 år på den samme efterskole. Flot spillerne. Øj, der var flex med fart på. Øj, det kom godt noget der. Ja, det går. Det kan være det sådan, man bare skal gøre. Rulle sig ned i den, så der ikke er mulighed for at stoppe. Der, hvor det gør ondt. Bare fuld momentum. Ja. Og der er lige lidt til tilskuerne. Ja, de gør det godt. Fedt. En flot koreografi her af Vesterlunds drenge A. Kommer gruppeelementet. Jeg er imponeret, og det her med, at drenge kan ikke eller vil ikke lave rytme. Prøv lige at se det her, det elsker de der, det er da så fedt, og musikken er sej. De er i hvert fald gode til det. Ja, det må man sige. Flot vandret. Smask. Så var de færdige. Og jeg tror, vi skal have kameraet nemlig op på Vesterlunds-sektionen her. Det er jo helt vildt. De har jo lige et mesterskab i hus, og nu er der altså Vejstrup. Række A1 19-1 på banen. 8-2 i udførsel. Det var tårnhøjt. Hold da op. Også fordi det har en meget høj sværhed. Ja. Nå, sorry, Jacob. det gør ikke noget, og nu er det til Vesterlund. Åbner med overslag strakt out som holdmand. Kom så. Stå på deres ben. Og det ligner det et rigtig godt valg. Som er i hvert fald flot igennem håndtag. Ja, det gør de straks til kroppe. Og kom der. Oscar. Der vælger de i hvert fald, mens der er god energi i arme og ben, og komme hen over pengetusen. Prøv lige at se, de afvikler altså flot. Vi kan lige være lidt opmærksom på længden på nogle af deres spring. Ja, de bliver en lille smule lange, de to. I hvert fald de to sidste, tror jeg det er, der bliver lidt lange. Nej, ikke den der. Den sidste bliver lang. Vi kan lige nå at få ham med her. Svæver han ikke helt ud i det hvide. Det var vist lige på kanten. Nå, men nu Crashmodden er lagt ind. Masser af brødvis og klar dernede. Valdemar Udler. Strakt out. Ja, lækkert udlæg. René. Randy. Der har vi der. Randy. Randy. Og lækker. Kom så. Og Randy. Der er med langt siden. Og en Addy. Flot skurgang. Og det nu siger du bare lige Addy, men prøv lige til det her. Den kommer der. Han sætter altså en skrue mere på, end alle andre har gjort i dag. Og det ligner næsten til det samme, ikke? Ja, præcis. Han er så hurtig til at lave Addy. Han skruer virkelig hurtigt. Dobbelt straks fallen salto med 3,5 skrue. Ja.
Imponerende. Så har man travlt, kan man sige. Skal nå meget på kort tid. Det kommer an på, hvor højt du springer, Tanja. Det gør det. Han springer højt. Ja, han springer højt. Han har lidt ekstra tid, jo. Ja. Nå, Jeg tror, der kommer nogle tripler, ja. vi kan næsten... Vi sætter og joker lidt det, fordi det er så flot at kigge på. Kom on, boys. Første mand her. Spikeful Howard. Så skal de holde på nu. Triple out. Ja, det var en Svendborg-dreng. Ja, Magnus Bøger. Kom så. Valdemar, triple out. Ja, det kører. Ej, de er helt op at køre. Ja. Ej, der er tænding. Og triple hop. Sådan der, drenge. Fedt, mand. Der er fest i Vesterlund-lejren. Og uanset hvad, altså vi kan ikke tage den følelse og det sammenhold og den kejs og den oplevelse fra de her unge drenge. Det går altså... Dopamin-level. Så det er faktisk kun den rytmekarakter, der kommer til at drille dem lidt måske. Det er det, 100%. Den er ikke lige så høj som de andre 2 hold, der har fået deres rytmekarakter. Men der er 2 hold tilbage, og det er også 2 hold, der gerne vil vinde. Det er det. Det ved jeg. Det er Vesterlund, og det er Vejstrup. Det er det nu. Og det er Vesterlund, der står klar. De starter. De har aldrig været mere klar, end de er nu. Jeg siger farvel for denne her gang. Jeg går ned på gulvet og simpelthen kan fange nogle glade elever senere. Det lyder godt. Tak for det, Jacob. Nå. Men hvad har de til os? Dobbeltstrakt. Flot. Sådan. Så skal de altså sætte det ned på benene nu. Dobbeltstrakt. De kører samme taktik som Flemming. Lidt længere inden Flot der. spring. Det var fint den der. Ja. God start. Det var en rigtig god start, drenge. Så Flemming kørte også dobbeltstrakt. Ja. Vejstrup lavede lukkefuld. Ja. Så Det er også tæt på hinanden i samme sværhed. ja, det er det. Ja, der er ikke mange tiendedele af point i forskel på de to. Nej. Ja, det kommer virkelig... det handler om at sætte hele møget ned på benene nu. Ja. Skal de holde fokus? Vi håber det. Hoftekraft. Rudi. Det var i hvert fald flot. Ja. Hofte til Rudi. Kom så, drenge. Hoftekraft Rudi. Så kommer der fuld kraft Rudi. Sådan. Kommer Magnus. Lukket out. Han var glad. Og lukket out. Ja da. Ja. Der er en omgang endnu. 6 point mere for drengene fra Vesterlund. Puha. Så kan de lukke og slukke. Nej, eller hvad? Er det så langt? mangler Vejstrup. Ja, det er deres sidste disciplin. Det er deres sidste. Tiden flyver, når man har det sjovt. Det gør den. Og når man sidder og kigger på fremragende gymnastik. Ja. Men de startede godt på banen. Det er 2 nærmest fejlfri omgange. Ja. Tror du, de kan køre den hjem? De fortjener det, ikke? Jeg håber det. Ja. De skal i hvert fald have al den opbakning, de overhovedet kan få. Så skal de bare råbe alt, hvad de kan på deres kammerater. 6 spring tilbage for drengene. Fuld kraft. Dobbeltskrue. Lukke fuld ind. Så kommer der hofte fuld ind. Så skal der kæmpes. Kom. Lukket. Ja, god da. beslutning. Lukket fuld. Og hvad får vi her? Strækfuld fuld. Ja, og de lander det hele. De griber ud efter det, Vesterlund. Spændende. Det. Hold da op, mand. Kommer lige en karakter ind på 17,45 til Vesterlund. På trampolinen. Deres trampolin, ja. Jeg kan slet ikke huske, hvad de andre har fået.